to my world. Won't you come on in? Hej, mit navn det er Stig Ulriksen, og welcome to my world. I denne uge har jeg fået besøg af en legende. Ja, jeg synes ofte, at ordet legende bruges for meget, men i det her tilfælde, der er der god grund til at bruge ordet legende. Det er nemlig speedway-legenden over dem alle, Ole Olsen. Manden, som jeg som knægt også rendte rundt og fulgte med i og samle autografkort med, når han skrev på en af de her SodaStream autografkort. Velkommen til, Ole. Jo, tak skal du have, Stig. Og det er jo fantastisk at få besøg af dig her i dag og få muligheden for at snakke lidt med dig. Og det skyldes jo blandt andet, at du skal optræde i Herman sammen med to af dine kollegaer Tivoli Friheden i Aarhus den 2. marts, hvor at I kom ud og laver et talkshow. Ja, det er rigtigt. Det er, der er lavet sådan et talkshow, der, hvor Erik Gunnarsen og Hans Nielsen og så jeg i Vivre, så har vi interviewet Ib Søby, som Tico, det firma i København, der holder en del af de der, arrangerer en del af de der koncerter, foredrag og så videre. Og de har så kommet med den idé, vi skulle prøve sammen ud og få lidt, vi havde lidt knigning, og det sådan set kommer jo lidt ud af filmen, det er Kongernes Fald, som er den dokumentarfilm, der blev lavet. Så det blev helt spændende. Ja, og var du tilfreds med resultatet, kan jeg så friste mig til at spørge, er Kongernes Fald? Ja, det var jeg da. Jeg synes, at det var da meget fint, fordi det var sådan set med til at cementere, men også, du ved, dokumentere en fantastisk tid og historie. Altså, da jeg tog til England som 19-årig, det er dengang, der var det jo totalt uland herhjemme vedrørende speedway. Og så vandt jeg selvfølgelig mit verdensmesterskab i 71, så begyndte der ligesom at rykke noget derhen, og jeg holdt en del træningsskole og så videre. Så sporten den voksede jo, og så op igennem 80'erne og det der, ikke? Og, jamen, der endte vi op med at blive den mest vindende nation i verden inden for track racing, hvor vi er kommet fra et uland. Vi vandt jo World Cup'en, har i dag vundet 13 gange, 13 eller 14 gange, ikke? Og vi har vundet VM par, vi har haft mange U21 verdensmester. Vi har fostret 5 individuelle verdensmestre i speedway. Så det kan vi være meget stolt over. Det kom sådan ligesom det der ting ind, hvordan det startede i starten af 80'erne. Ja, og det har vel også været meget fornøjeligt at skulle være sammen med Hans Nielsen og Gunnarsen omkring et helt nyt projekt, ikke? Jo, det har da været meget spændende. Altså, det, sådan er det jo. Ja, men vi skal jo snakke. Det er nogen, jeg har haft meget med at gøre jo i går, så det er jo fedt nok, men altså, jeg har meget kontakt, eller meget har jeg ikke sådan som med Hans Nielsen så meget, men Erik Gunnarsen har en del kontakt med også, men det har jeg sådan set med dem begge to, så det er fint nok. Ja, nu har man så haft et projekt, man kunne være fælles om her, ja, med Kongernes Fald. Og det skal vi selvfølgelig snakke mere om, Ole, men jeg vil godt tænke mig at komme lidt tilbage også i tiden lige finde ud af lidt mere omkring dig. Jeg er jo lidt nysgerrig. Sådan, ja, men det er da fedt nok. Fordi det hele, det starter jo i Haderslev, hvor du kommer til verden. Ja. Ja, mange år siden. Ja, det er mange år siden. Ja, jeg er født i 1946. Og mange tror, at det er den anden i anden, jeg har fødselsdag, men det er det altså ikke. Jeg er født i november. Den 16. november og faktisk, og skorpion jo, som ikke altid får det bedste, har det bedste ry, men jeg har nu været godt tilfreds i mit liv. Ja, der blev jeg født der, og mine forældre er faktisk fra Fyn af begge to, og min far han fik så et job i Haderslev ved en større kolonial engrosfirma, hvor han blev lagerforvalter, og så flyttede de så derned, og så kom jeg så til verden derned. Så Haderslev, det er jo den vej, jeg har været rundt om ved havnen, og alt det dernede som dreng. Og det er også det, du vender tilbage til, og hver gang uanset hvor meget ude du har været, så er det området dernede. Du bor jo ikke så langt derfra i dag heller, vel? Nej, nemlig. Jeg bor i Sommersted, så det er ikke andet end 12 km ind til Haderslev, ligger mellem Haderslev og Kolding. Så det har været fantastisk, og jeg har været meget glad ved det, og det er jo så også der, jeg ligesom kom ind i motorsporten, fordi at vi flyttede jo lidt op, du ved, dengang. I skulle lidt væk fra havnen, for det var lidt for farligt, ikke? Ja, det var nok ikke det. Altså sådan dengang, der var en lille lejlighed, hvor jeg blev født i op på første sal i Haderslev, og så fik de så en lidt større lejlighed. Min søster kom et år efter, og så
Ja, så blev det sådan lidt større lejlighed også i her, så vi havde det flyttet sådan lidt rundt der, men så skulle de have sådan et parcelhus. Det fik de jo alle sammen dengang der i 50'erne, hvor man selv var med til at grave soklen nu, og så via vi alle pukkelser, og der flyttede vi op i det, på noget, der hed Svanevej. Og det var så i nærheden af den motorbane, der var derude, den hed Skoven, Bøgehoved Skoven. Det er der i dag er golfbanen. Og hvad med idræt? Var der ikke nogen sportsting, man kunne kaste over dengang? Jo, det var så lidt senere, da vi flyttede derop, der begyndte jeg at spille noget fodbold også, som i Haderslev Fodboldklub. Og det gjorde de jo. Så, men vi havde mere der, hvor vi kom op på Svanevej, det parcelhuskvarteret der. Der var vi tæt på skoven, der Bøgehoved Skov, den lå derude, hvor der i dag er golfbanen. Og der cyklede vi ud, og der lavede vi baner ned igennem skoven der og cyklede, og der var det jo så ved, at der blev kørt to løb derude om året. Og det var allerede som, der har været syv år, så kunne man stille derude med en rive ude på banen, og når der var løb derude, der var løb to gange om året, og så fik man en fribillet. Så det startede meget der, og det vi drenge der rundt om det område, det var mere det cyklen. Og så køre ræsen igennem skoven og derop af, og du ved med klippet skærmene af cyklerne og så videre så væk. Det var det, der sådan der var lidt fedt det. Men altså, der blev til nogle ture op og ned der. Ja, må den ikke. Ja, og så begynder der på et eller andet tidspunkt også at finde ud af, at der findes altså noget, man kan hælde benzin på, og som også kan køre. Ja. Min far han havde en lille knallert, som stod nede i kælderen. Og tænkte, kunne der lige bag den knallet op, de sov jo endnu, de gamle, så jeg bare så den op og tog knallerne dernede, og så fik en ellers en tur. Så det var jo fedt, så blev det ligesom lidt sjovt at køre ud med de her aviser. Selvfølgelig indtil min far, han stod derhjemme en morgen, da jeg kom hjem, så jeg, hvad jeg lavede, og det var ikke for godt. Så det gjorde jo så, at det ikke kunne fortsætte. Og det var også lidt kreativt omkring det med at komme på de der motoriserede køretøjer, for der er noget med, at da du kørte som bud her for købmanden, så havde du også lagt mærke til, at der var nogen, der holdt til på det lokale værtshus og brugte adskillige timer derinde og parkerede deres motoriserede køretøjer ved siden af. Ja, lige præcis. Så var de ude, og så den stod i porten derude, og jeg kunne se ham, og jeg havde fået alt for mange vej. Jeg så ham tit prøve at komme op på den her knald og komme afsted. Det var ikke altid, det lykkedes for ham. Men så en dag var jeg lidt tidligere færdig, og så tænkte jeg, ved du hvad, den kan jeg da godt lige tage en tur på. Så jeg tog lige og trak den ind, og han sagde jo derinde, og så hen ad vejen lige overfor. Og så fik den ellers en tur hen af Slagtergade, hvad det nu hed dengang der, og så tilbage igen. Så trak den så hen, og da jeg kom tilbage, så stod han jo der med armen helt op i luften, og så var politiet jo tilkaldt, og kromorderen, hun stod jo også udenfor, og der var vild panik, og min købmand var ude, at knallen, den var stjålet, og da jeg så kom, så skal der lov for, at der gik lidt panik i det. Så det var ikke så godt, og det blev jo så lidt anmeldt til politiet, så det skulle man sådan ligesom holde sig lidt fra. Så din far var ikke så begejstret? Nej, det var de ikke, nogen af dem. Det var de meget, meget, fordi at for det første så fik jeg jo ikke lov at bruge hans knald mere inden, fordi det var jo heller ikke lovligt, så det holdt jo. Og så det her, da jeg så lige tog den en gang til, det var altså ikke godt. Så nej, det rykket lidt, men det var sådan set også det, der var med, for jeg kom så i lidt dårligt selskab også. Jeg havde en kammerat, han var 2 år ældre end mig, og hans bror, han var en af de der lærjakker, man havde dengang. Det var starten på motorcykelbanderne. Ja, det var så motorcykel, og de her lærjakker, de er jo meget fredelige, det er jo ikke sådan ligesom de rocker og alt. Altså, det er jo noget lidt samme stil, jo, ikke? Men de holdt jo i her at slå op på torvet, der er i alle deres motorcykel, sådan 10-12 stykker af dem. Og vi kunne så få lov at puste de her cykler, og så vi er kommet tæt på motorcykler. Og de havde jo aldrig rigtig nogen penge, de gutter der, så kom han så i ikke der, min mark, og siger til mig, at jamen du ved, vi skulle lige se, om vi kunne hjælpe dem med at låne lidt benzin. Benzin, siger jeg, hvad der mener du? Jamen det kunne vi gøre det. Han skulle nok vise mig, hvordan. Nå, jamen, det må vi da lige prøve at se, hvad det var. Og så sker det så det, at
Jeg var på sådan en parkeringsplads, hvor vi lige lå ind under bilen, ikke? Og så skruede vi lige bundproppen ud af tanken. Benzintanken tampede ned i en dunk, og sådan her prop i igen. Og det gik også fint den første gang, men anden gang, der var det noget bars, fordi at, der lå jeg også derinde under, og så... ja, så pludselig var det en, der sparkede til min fører, det de rejte lidt uden for under bilen, og så trak han mig ud, du ved at sige, eller kiggede først ind under og siger, hvad laver du, siger han. Jamen, jeg laver ikke noget, sagde jeg, og jeg var så ved at sætte den her prop i benzin, rent ned, ja, vi stank jo benzin også. Og det var så selvfølgelig en politimand, så det endte op med noget bras, så det endte jo så også op med, at jeg kom over på politistationen til kriminalpolitiet, og der, du ved, der fik jeg vist en ordentlig vink med en vognstang, det er, at hvis det her ikke indtog sig hjem, så blev jeg taget hjemmefra. Så skete der et eller andet, og min far, jeg kan huske, han var med derovre, han sagde, det er den tungeste gang i hans liv, han har gået derovre. Men derfor det sådan set var lidt, det var jo så, at jeg så senere møder Henry Borg, som blev min bedste ven, og som var med der rundt. Mekaniker, og han var med mig verden rundt, og det er en dag, jeg er ude med varer ved købmanden, og så kom jeg op forbi, og hans far, det er et lille autoværksted og sådan en bilforretning. Og der kom han på en lille motorcykel ind fra baggården der rundt og ud i gruset udenfor dem her benzintank, og brugte sig det rundt der, og så ind igen. Jeg sad og kiggede på ham. Han kom 2-3 gange, og så kunne jeg høre, at han stoppede motorcyklen, der så... kom han så gående ud og spurgte mig, om jeg var interesseret i sådan noget. Jeg var godt nok lidt varm på det der. Og så siger han, jamen, du må gerne komme ind og prøve at se på cyklen. Så det gjorde jeg så. Så jeg tog derind, og så var det jo fedt at se på den her motorcykel. Og så siger han, ja, du skal bare melde dig ind i Herslev Motorsport, siger han, så kan du komme til at køre motorløb. Jamen, det er rigtigt, ja, ja, siger han. Så, du skal bare være, når du bliver 16 år, nu er du 15. Men du må godt træne, når du er 15, men det lød da spændende. Så da jeg kom hjem der, sagde jeg til min mor, der, du ved, efter VSB, jeg kunne godt tænke mig at komme til at køre motorløb. Her siger hun, det skulle du snakke med far om. Og gik ind til min far og sagde, du ved, han sagde ind i stuen og læste avisen. Og så siger jeg til ham, hvad... Far, er noget, jeg gerne lige vil spørge dig, er, ja, hvad det var, så giver vi sådan ned, jamen han, du ved, jeg godt tænke mig at komme til at køre motorløb. Motorløb, sagde han, hvordan pokker vil du det? Og så drejte han sig lidt rundt, så sagde han, står du noget på ryggen af mig, sagde han så til mig. Så siger jeg, hvad mener du, står du idiot? Sagde han, det kan der overhovedet ikke lade sig gøre. Og det ballage, vi har haft med dig med, hvordan du ved motorcykler og politiet og alt det der, ikke, og det er fuldstændig, nu tager du og slapper af, og så passer din skole, din byplads og så videre. Nå, det var så lidt trist, men det skete så, det gik der en 14 dages tid, så ville de så godt snakke med mig. Og da sagde de så, jamen altså, hvis jeg selv kunne spare sammen til den her motorcykel, så kunne de godt se, og jeg så ligesom ville holde mig væk fra de der dårlige miljø, jeg var kommet ind i nogle gange, det har jeg jo allerede begyndt at skære selvfølgelig væk, men det er jo klart, det trak jo lidt, det var lidt spændende nogle gange, men jeg fik så at vide, at hvis jeg kunne lade være med det, og ligesom holde mig, og så selv spare sammen til den her motorcykel, aldrig nogensinde køre på vejene med den, den måtte kun bruges på banen derude, så synes de, at jeg kunne få en chance til det, men den første gang, jeg ramte ved siden af det, så var det altså lukket, så blev den solgt, og så var det færdigt. Så det er jo faktisk det, at jeg fik en god vinkel jo, på at komme ind i sporten. Og komme ud af og rende med de forkerte. Fuldstændig. Men, du stillede større og større krav, og så fandt du ud af, at den tidlige europamester, han havde måske en rigtig speedway-cykel, til salg, du kunne købe. Der sker så det, at jeg får jo blod på tanden med det, og så videre, ikke? Og jeg kan huske den første pokal, jeg vandt, og det er jo sådan en lille en, jeg vandt op på løvelbanen heroppe, og jeg har også kørt herude på Flabro i Randers på dengang. Her på vores speedwaybane her? Ja, ja, på Flabro, altså på dengang, den lå helt ned til åen der. Det gør den stadig. Ja, ja, og der, jeg skal have kørt mange løb op på Flabro.
også i mine store løb også, og DM og så videre. Så, men der, den, der, den første kørte, det var vandt pokal, det var oppe på løbebanen oppe i Viborg. Og da jeg kom hjem med den pokal, sagde min mor, du skal bare køre dem hjem, jeg skal nok puste dem. Men i dag har jeg altså over 300 præmier og så videre, blandt andet mange pokaler selvfølgelig. Så de står godt nok pakket ned på loftet, der ved de fleste af dem, fordi det er lidt af et pusarbejde, det der. Du har alt de primære pokaler, og lader dem stå frem? Ja, jeg har sådan nogle enkelt stående. Du kan ikke den anden smide dem ud i mange totalt grimme og så videre også. Og der var, kan man sige, så gik partnerskabet med Henry for alvor i gang, kan man sige. Ikke? Det gjorde. Han blev de mekaniker, og han tog med dig rundt senere hen også, ja, i din store karriere. Ikke? Ja, han havde jo været en god kammerat også, fordi det var sådan set ham, der fik mig i gang der. Men samtidig så havde vi jo det, at motorcyklerne, de kunne stå op på hans fars værksted, og vi kunne gå og lave dem deroppe om aftenen. Så det var jo fint, det var det, der fik mig helt tilknyttet til det miljø der. Og det var lige fra da jeg var 15 på det første år, og vi trænede sammen og sådan noget. Vi kørte ned ved på Søgårdlejren, ned ved militærområdet, ned ved Åbenrå, og der kunne vi køre ned. Vi havde ikke en sådan stor en vognmand, han kørte med, jeg kan huske, han kørte med alt muligt, bananer, han lagde kæmpe. Så var der 15 af vores unge knægte om bag i med motorcyklen i her store lastbil. Så sagde vi det om, så kørte han vores sted ned sådan en lørdag eftermiddag eller søndag. Vi skulle give 5 kroner hver for at komme med, og så satte han op og fik lidt at spise. Nu, og så kørte vi der en 3-4-5 timer, og så kom han hen, og så kørte vi hjem igen. Ja, og hvis det, farten den blev sat ned, så kunne det godt være politiet, der dukket op. Han sagde til os, at han sagde så på godt synlig, så siger han, hvis jeg stopper og når, så skal I bare holde kæft. Det er han skulle ikke sige, for så kunne vi kunne ikke se noget ind i den. Og vi var også oppe og kigge i den lille luftlåge, der var oppe i, hvor langt vi var. Vi kom derned, ja. Jamen, det var fantastisk. Det var jo en tid. Det var andre men, tider, jamen, det var det jo altså i går. Altså, vi kørte jo det selvfølgelig også, som knægte på cykel uden hjelm og så videre i går. Vi lavede sæbekassebiler i går. Så vi fandt ud af, at der skulle bremse på. Vi pløjede ind i det hele på vejen ned ad en bank. Vi kunne ikke stoppe. Det var en helt anden tid, ikke? Og altså, det var jo... Ja. Ja, det var en hård sportsgren, kan man sige. Det er flot, dine forældre på den måde bakker op omkring dig i den. Og man kan sige, du beviste jo også, at du er god til det, for du vandt flere og flere løb. Og lige pludselig så kom der et bud om, at du da kunne få lov til at komme til England. Og så kunne de lige se, om du kunne være en af de heldige, der kunne få lov til at køre derovre. Ja. Kan du fortælle om det, Ole? Ja, det var fantastisk. Det var jo, at Danmarks Motorunion var jo også på forkant. Det startede jo der som 18, og så startede du som juniorkører, og så skulle du køre nogle point. Og der blev jeg da også Danmarksmester, junior-Danmarksmester og så videre, men... De har så fået et tilbud fra England, fra en promotor derovre, der hedder Mike Parker, om ikke der var nogen danske af de unge, danske unge kører, som kunne tænke sig at komme over på et træningsophold i England i 8 dage op på Bellevue Speedway i Manchester. Det var fantastisk. Det var jo fremsynet. Så det blev vi så tilbudt fra Danmarks Motorunion. Var der noget? Det kostede 1200 kroner der at komme med. Igen, dem havde jeg jo heller ikke, men vi havde en vicepræsident, det er han hed Farbro. Han har gjort rigtig meget for alle vi unge, og han var fantastisk, og jeg sagde ham, Farbro, jeg er bare nødt til med, jeg har ikke de 1200 kroner, jeg kan måske skrave 500 sammen, men jeg kan ikke, og jeg skal med derovre. Ja, men det var sådan og sådan, så har han så fundet ud af at få et bestyrelsen til at sige, dem der kunne kvalificere sig, når de kom hjem derovre fra til de nordiske mesterskab på Speedway op på Selskabbanen op ved Hillerød, de fik turen betalt, og så sagde jeg, jamen det gør jeg, det er fedt, ja, du er sikker, ja, det gør jeg. Og så hjem til min far eller forældre og sagde, nu har jeg fundet pengene, hvordan har det foregået? Jamen, jeg skal bare kvalificere mig til det der, så er turen betalt. Så det var fedt, at min far ikke husker, han siger han så, mor, hun siger, jamen, det skal han nu nok gøre, og hun prøver på at pynte lidt på det. Så hun var faktisk så fantastisk, min mor, hun sagde, du kan meget mere, end du tror. Så det var jo fint, og så var jeg derovre, og så da jeg kom hjem fra den træningsskole, så fik jeg så et tilbud.
det over på telegram, der kom ned til posthuset, der hvor min søster var. Der var et telegram til mig. Så jeg var, jamen, stod med, at jeg var interesseret i at komme til Newcastle og køre som professionel. Og jeg siger bare retur og siger, at det er ok at få Speedway. Det er jo bare mig tænkt sig. Og jeg var også kommet i lære der som mekaniker. Så jeg var udlært. Det passede fint. Jeg havde været de der 4 år i lære. Så tingene, de flaske tager jo ligesom der. Jeg blev udlært i december 66. Og derfor så kunne jeg så være så i England der i 67. Kom så derover og fik det ophold derover. Det var helt vildt. Og der er noget med Mike, han havde set dit talent. Det var ikke fordi, du nødvendigvis var den hurtigste på banen, ja. Da du var over i træningsopholdet. Ja. Var det Bogø, eller hvad han hed, der måske var lidt hurtigere, men til gengæld havde du noget, som de andre ikke havde, og hvad var det, var Ole? Ja, altså det var sådan set, instruktøren der, det var jo Ivan Major. Og det var Ivan Major, ja. New Zealander, mange dobbelt verdensmester, og dengang var han europamester. Og jeg har set ham køre op i en VM-finale i 66. Op på Ullevi Stadion. Det var den første VM-finale, jeg nogensinde så, og det var jo fordi, det var i Göteborg. Og derfor kunne vi jo mange, der var interesseret i, at vi kunne køre sådan en lille bus til klubberne, og så nåede op til Frederikshavn, og så sejlede vi over til Göteborg, hvor man kunne gå ombord på færgen, og vi kunne gå af, så vi går lige op til Ullevi Stadion i Göteborg. Og der skulle vi da alle se, selvfølgelig, den her VM-finale, og der var Major med det. Og så kom det her tilbud jo, på det der samtidig så om vinteren, det er 66, og vi kom så det år. Så det var fantastisk, men Major der, han var jo så Mike Parker, han ville jo gerne have ham Kurt Bøgh, som var en rigtig god kører også, vi havde herhjemme, som desværre ikke lever med, men han var nok en af de bedste i Danmark der, på det tidspunkt, med alle vi unge der. Han var lidt ældre end også et par år, tror jeg. Men han var fantastisk, og ham ville han jo godt have. Men Ivan der, han insisterede altså på, at det skulle være mig. Og det var nok fordi, jeg var lidt mere nysgerrig. Altså jeg, og de andre, der var ikke så meget engelsk. Vi kunne ikke meget engelsk, men jeg fik alligevel med armbevægelser. Og det hele fik jeg gang i. Jeg skulle bare vide alt. Jeg slugte alt råt, hvad han sagde der. Og at slæbe sko og det hele, og hvordan vi skulle sidde på cyklen og gjorde alt. Og derfor følte han, at jeg var den rigtige mand, og det var jeg så også glad ved. Jeg blev så en af hans største konkurrenter også, og tog jo faktisk VM fra ham også. Men samtidig kørte vi jo 3 år sammen i Newcastle, for der var han holdkaptajn der. Og han havde jo lært dig op. Altså, du havde ligesom luret af hans tricks af, sådan lige kunne se det. Og han roste jo også i en major. Han sagde, hvis der egentlig var nogen, han hellere ville tabe til, så skulle det så være dig. Ja, det var det. Det var flot. Vi havde sådan lidt der, ja. Du ved, man har jo nogle ritualer og sådan noget, der kører. Men er det overtroisk, ikke? Altså... Jo, altså det tror jeg mange sportsfolk har det røde. Jeg ved, at Henry, og han skulle altid, når vi kørte VM, have de samme sko på, og den samme kæledragt, og de samme næsten undertøj. Du ved, for der, hvor vi havde vundet, det var bare standard, det skulle på. Og de blev gemt til side, så blev de hævnet frem igen, når vi skulle køre. Jeg håber, undertøjet blev vasket under. Ja, men det var det da i hvert fald. Jo, det var altid topgejligt. Det gik vi meget op i. Ja. Men Major der, vi gav til en anden hånd, og så siger vi, jeg håber, jeg vinder i dag, men hvis ikke jeg gør, så håber det er dig. Ja. Og sådan var det jo. Så vi havde jo et godt forhold til hinanden, men vi var jo også konkurrenter, men altså altid fantastisk. Ja, du fik faktisk lov til at bo hjemme hos ham og hans kone for i første omgang. Ja, det gjorde han jo også. Han kom til Danmark, eller vi hjalp ham med at få en del løb i Danmark, og noget, så boede han derhjemme med mine forældre. Min far kørte ham rundt der, så det var fedt. Og man kan sige, det var sådan, da jeg sad og læste bogen her, så jeg tænkte på, de der manager, I havde i England, Mike for eksempel, han var sådan lidt en impresario, krejler-type-agtig, fordi du fortæller en anden anekdote i bogen her omkring dig, Ivan Major, der faktisk tager en pokal som gidsel, fordi han havde ikke lige husket pokal til historien. Altså det var jo at de der promotorer, de kørte jo speedway-sporten i England på professionel vej, men alle de baner, vi havde, det var jo de store Greyhound-stadions. Og der blev der havde de Greyhounds udvendigt, og så inde i
fik man lavet speedwaybane, og det passede jo fint, fordi der var mange flot tribuner og VIP-lounge og restaurant og alt til de der Greyhounds. Så det mixede jo fint sammen med det speedway, så de hyrede jo ind, holdt banen og så videre, og så ellers var det Greyhound, der ejede et stadion og så videre. Og der kan jeg huske op i Newcastle, der vandt jeg et større løb op, sådan et åbent løb. Og så da jeg kom ind, og så kiggede jeg på, du ved, op med at få et pokal. Tænkte, wow, det var da kanonflot pokal. Så jeg fik det, ikke? Og så, så kom jeg til at kigge på den, så stod det, the Greyhound of the Year, stod det så på den. Så var der en hund på. Så tænkte jeg, og ej, han blev nummer to det her. Og så sagde jeg, geez, look at this. Så sagde jeg, du ved, den skal du ikke aflevere tilbage til ham, fordi Mike Parker har sagt, I have to have the trophy back. Du ved, det er jo ligesom for, at det skulle se flot ud for. Og så siger Ivan, don't give it back to him. Så sagde jeg, okay, det kan jeg godt se. Så skal jeg køre S-runde med den her. Og så Ivan, han var så nede, stod nede ved Ryttegårdslån. Så smed jeg lige på kanalen over til ham. Ja, og så kørte jeg via, og så kørte han tog den så og gik ud og låste den ind i hans bil. Og så da vi kom Mike Parker og skulle lige, where's the trophy? Du ved, der ville han sige, jamen den her, det var da, hvad, jamen den skulle han have tilbage. Jeg skulle nok få en anden en, men det var lige den der, fordi han havde glemt at købe den pokal, så derfor har han lige lånt den der, er det Greyhound? Så jamen, den fik han ikke, så det kostede 100 pund. Så det var Ivan, så jeg sagde, tell him you want 100 pounds for it. Så jeg sagde, okay, jeg skal Mike 100 pund for, så får du den tilbage. Nej, han var tosset og så videre. Så der gik en uges tid, han fik jo ikke den her pokal. Men så en dag kom han så med 100 pund til mig, så kunne han få pokalen tilbage. Ja, det var fantastisk. Det var, men Ivan Major, han tog dig til sig, så at sige, og du lurede ham af, og du fandt også din egen stil, kan man sige. For en af de ting, som jeg husker, Ole Olsen, for var netop, at du var ikke altid kom bedst fra start, men du kom altid indenom, ja. Og så fik du indhentet de andre. Det var jo ret specielt, ja. Ikke? Jo, det var det. Altså, jeg startede ikke så godt i mange af de første år, men jeg kunne køre forbi, og det var det, der fedt. Jeg kunne bare ikke holde ud og se nogen foran mig, der skete et eller andet. Og så det siger Ulle gerne nogle gange, og så køre i bil. Du kan ikke køre bag ved en bil, og du er nødt til lige udenom. Jamen, det er nok noget, der ligger i generne dengang. Så jo, det var, og det gjorde mig, det gav mig en masse erfaring i, ikke, og på at køre ved, at jeg kunne køre om. Fordi det var ikke sådan, det hele var afgjort, fordi man kom godt fra start af. Ikke? Jeg kunne godt hente dem, og så videre. Det er også det, der gør sporten fascinerende, ikke? Og det har vi desværre for lidt af nu om dagen, ikke? Og hvor de banerne de er for gode, og så videre. Dengang det var lidt dårligere baner og sådan noget, så hvis man virkelig kunne, og så hele drejningsmomentet på motorerne og så videre også, det var anderledes. Så du skulle altså virkelig holde i linjen, som vi siger, for den havde nogle hestekræfter. Men hvis du kunne det, så kunne du også ligge på en 5-6 heste mere end andre, når du for eksempel kørte ud i hjørnet, eller hvis du kom rigtig ind i hjørnet, som de andre, inden den kom derop og ydte det samme. De ydte jo det samme cirka alle sammen alligevel. Ja, så det handlede meget om teknikken, men det var ikke noget, du havde lært fra Ivan Major, det her med at komme ind om, var det det? Nej, altså han var jo starter. Han sagde, var hurtigt ude. Han var kørt, ikke? Og han har startet mange vejløb, jeg tror, fordi at det er dog, at de var i hans velmagsdag og alt det. Jamen, den gik, når han slap snoret på koblingen, så gik starten. Men han var ikke så god der bagfra, men som sagt var han jo en dygtig starter. Og også en dygtig speedwaykører, der slet ikke noget tager fejl af. Men i 1971, der ser man, at der er en ny verdensmester på vej. Der er rigtig store forventninger til det i 71, da du skulle over, at du skulle ende ud i at blive verdensmesteren. Ivan Major var vel storfavoritten, må man sige. Ikke? Ja. Men du havde nogle gode indledende heat og fik samlet mange point sammen. Ja, det gjorde jeg. Ja, han var jo regerende verdensmester der. Han vandt jo faktisk i Ulevi i 68, hans første VM. Og så vandt han 69 på Wembley, og 70 vandt han i Polen. Så altså, han havde jo lavet tre VM'er i rap der, så nu var det den fjerde, han skulle til at nå op derop, som han også mente, han kunne takle, ikke? Men efterhånden var jeg blevet rimelig god. Så,
Og det var fantastisk, og svenskerne, de var ikke så godt kørende der. Det var Bengt Jansson, som var med fremme, men svenskerne, de kunne godt finde på at holde lige så meget med mig, når det var, at de ikke kunne forene deres egen med helt fremme. Så jeg havde stor opbakning derop. Ja, du får listet dig indenom i en af de afgørende heats faktisk også her, ikke? Ja, det er det, faktisk svenskeren, du kunne takke lidt for, at han lavede en lille fejl i svinget her, ikke? Jo, altså der sker jo det, at det heat, hvor jeg mødte, det er mit fjerde heat, ikke? Og jeg har vundet de første tre, ikke? Og så skal jeg ud i fjerde heat med Ivan Mate, ikke? Og det er jo ham, jeg er nødt til at slå, ikke? Og kommer lidt dårligt fra start af, og er faktisk sidst ind i svinget. Og så kører jeg så op igennem feltet, og så nubber jeg lige Ivan i ud af svinget på de sidste 40 meter op til målstregen. Så det var helt fedt. Jeg havde prøvet et par gange udenom ham, og han havde jo kørt lidt sådan, så jeg fik jo vendt rigtigt, og så fik jeg lige forhjul op over kanten, og så ligesom om der var en eller anden, der lige løftede mig forbi der, så slog ham, så lettede hele stadion derop, for det var jo fedt, ikke? Og det var selvfølgelig også glad ved. Og så vandt jeg så med sidste hit, så jeg så vandt jo så med maksimum. Men det kom så også til at ramme mig lidt, for i 72, der skulle jeg så forsvare titlen på Wembley. Og jeg var jo, havde jo sat i mit hoved, du skal vinde alle fem hit for at blive verdensmester. Ikke? Og jeg skal nå på det der igen. Og igen i mit første hit på Wembley, der kom jeg lidt dårligt fra start af. Og kører mig også op igennem feltet. Kommer vi til sidste sving, eller sådan på tre omgange, tror jeg, det var lidt eller andet, hvor jeg skal rundt om en svensker, som fører det, og kommer lidt for langt ud i banen, så den har sådan lidt adverse camber, Wembley, og så ruser cyklen lidt væk under mig, og satset lidt. Og så kan jeg bare mærke, at jeg kunne se ham svenskerne, der var jeg kommet om ved ham, så kom der en mere og en mere, og kunne se målfladet op. Jeg tænkte, wow, og det var sådan, altså dengang med VM, du havde fem heat, ikke, og det var, hvis du fejlede i et af dem, jamen, så kunne du vente 12 måneder på at forsøge igen, så var det over. I dag i Grand Prix-serien, jamen, der kan de jo tage en del point undervejs, de forskellige skal bare holde det gående, men der var det slut. Så det jeg så der, at jeg havde 0 point i mit første heat, jamen, så vidste jeg, så var titlen, den var væk. Men så vandt jeg så de næste fire heat, og det var jo helt vildt, fordi at havde jeg kun behøvet en tredje plads faktisk i første heat, for så havde jeg været verdensmester igen. Så der, den mistede jeg så den titel der. Men samtidig så gjorde det mig lidt berømt også i Danmark, fordi at ingen havde jo rigtig opdaget, da jeg vandt op i Ullevi i 71, men nu var Danmarks Radio, nu skulle jeg altså se det her VM-finale for Wembley med 100.000 tilskuere. Om ham lille sønjøen dernede, han kunne gøre det igen. Og der er hele nationen, de har siddet foran skærmen og skulle studere det der. Og så da jeg vælte mit første hit, ikke? Og så har de jo sagt, typisk dansk. Altså, kloven han vælte, når han nu er kommet op foran, og de har været ved at slukke for tv. Og så da de så har set, at jeg vandt min næste fire hit, så er de lige til, at det var godt nok lidt synd for ham. Så jeg fik sådan ligesom lidt det der, du ved, det var sgu ærgerligt. Sympati ikke, og, ja, han ikke ved, og alligevel han stolthed, til, ikke? Ja, jo, de fik jo, at han, det skulle han have haft, så de følte lidt for mig. Og så skal jeg lov for, og så skete der ting, jeg sagde, igennem 70'erne. Ja. Jeg begyndte jo også at holde træningsskoler og alt for de unge der rundt om i Danmark, og i England havde jeg dem over også, så det var fedt. Så hele sporten byggede jo, og knallertsporten startede også der, så det var med til at vende det hele på hovedet hjemme. Ja, fordi hvad er det, der gør? Altså, en ting er, at du er verdensmester 71, og interessen begynder at være der for dig, fordi indtil da havde de danske medier jo næsten ikke beskæftiget sig med speedway. Det var kun de mest hardcore inden for branchen, der interesserede sig for det. Men hvad er det, der gør, at du ligesom vinder frem? Har du selv nogen forklaring på det? Hvad er det, der gør, at de alle sammen lige pludselig vil interviewe dig? Var det, fordi vi... Ja, altså det var jo, at i Danmark, der havde man jo ikke rigtig noget speedway. Det var noget, man hørte om, som England og Polen og Sverige og de der store, der kørte professionelt speedway, ikke? Og så var der så nogle VM-kvalifikationsrunder.
Altså sådan som nordiske mesterskaber og sådan noget, som blev kørt, eller skandinaviske ting, som blev kørt i Danmark på nogle enkelte baner. Vi havde jo ikke anden enkelt eller to speedwaybaner i Danmark. Eller speedwaybaner, det var sådan set centersbane, der var rundt om på for eksempel i Hillerød og på fodboldstadion og i Odense, på Odense stadion og så videre, man kørte på dem. Men decideret var det en form for motorløb, man kørte herhjemme, hvor der havde mange af de klasser, som vi snakkede om, de yndlingeklasser, hvor jeg var. Og så 250 kubik, og man havde 500 kubik standard motorcykler, og man havde sigevognsløber. Så havde man det, man kaldte ekspertklassen. Det var på nogle af de der speedwaycykler, de kørte. Og så var nogle gange blandet det sammen med lidt biler også, som de kørte biler på de forskellige baner rundt omkring. Og så var det jo, at der i 70'erne, da jeg så vandt, så begyndte det ligesom at vende lidt med, at men det her speedway, det var jo ligesom blevet lidt ind der, og det var sådan fedt. Og så også tror jeg også, jeg var så med til også, og ligesom det irriterede mig jo mange gange, at det sådan, de troede, at det var sådan nogen, der ikke var for skarp, ikke? Og det er sort finger konstant, og det de kørte skruet i de der motorcykler. Så vi viste jo ligesom lidt, at vi jo sådan set også, du ved, grejet var i orden, ikke? Og vi var ligesom atleter, og så begyndte jeg jo at søge nogle sponsorater og noget så sponsorship. Det kom jo op igen. Ja, der havde du en lokal tøjhandler ind over. Der var Ove, ja, som var med, som Ove Søndergaard, som blev en form for partner. Jeg blev sammen med ham jo i 70'erne, da han ville hente mit tøj. Han er en tøjbutik. Ja, så var det her efter 71, efter du blev verdensmester, I begyndte på det med sponsoraten, eller havde I startet så småt op på det? I 70 hjalp han mig lidt også, men i 71 selvfølgelig VM, ikke, og så begyndte det jo det at komme. Det. Ikke, og så hjalp det på det, at han også havnede på et hotel sammen med en anden en, der stod og havde noget, der så ud til at blive en fiasko. Ja, det var det. Nej, det ved jeg ikke. Det var jo. Han havde i hvert fald svært ved at sælge det der. Vi var i København, og det var vi over en gang om året, og det her, det er så senere, det er 76, tror jeg det er. Og der er vi i København, og det var vi sådan gerne ved at vinde. Vi havde jo store sponsorer, Toms og hvad hedder det, Castro og sådan, ikke? Og så tog vi, jeg hører, arbejdede du meget sammen med også, ikke? Ja, så var vi over og så få en snak med dem og så videre, hvordan sæson det var på efteråret. Og der sidder vi der på hotellet i København, og så at vi lige hen og få en øl, vi har været et sted, og så sidder der en gut der, og så siger, nå, hvad han laver, vi snakker jo sådan lidt med folk, nå, men han havde sådan et specielt apparat, der kunne lave sodavand. Nå, var det ikke løst? Ja, det skulle jeg se. Jamen, det tænkte vi så ikke så meget over, så jamen, vi kan komme med op på værelset og se. Så tog han vores med op på værelset der, så, og så der han den der, sådan en SodaStreams apparat, hvor han tog det almindelige vand ud af vandhanen, så lavede det om til dansk vand. Det var hold der fast, mand, det er fedt. Ja, og så siger han, jamen hvad er hjemme, dem havde han jo importen af fra England af. Og ham og hans kone, de kørte hjemme i garagen oppe i havn fra Ringkøbing. Og så er han i Poul Erik Bæk. Fantastisk. Og så siger han, ja, og så siger han, jamen det kunne vi da godt tænke os. Så vi ringede så til ham noget tid efter, og kom sammen med ham en gang på det. Men vi kunne hjælpe ham med noget markedsføring. Det kunne da være, at du skulle have sponsor Ole for at få det lidt ud. Jo, det kunne da godt være, at det kom til at virke. Og så startede hele det der koncept der, og det endte op med, at han kørte hele molevitten over på mig kun. Alt hans markedsføring. Han fik jo den her markedsføringspris, ikke, og også, men jeg var sgu så hjem fra England, jeg kan huske en gang, for han havde sat hele dynen på, og så tænkte, hvis jeg slog en kolbøt eller et eller andet, ikke kun, eller kom i, så forsikring, skulle han have en speciel forsikring på, så han trods alt var dækket ind, og de ville så lige snakke med mig først, og det kan jeg da huske, men jeg lavede jo over mig med speedway-spil på de der kartoner, og forskellige ting der også, men også vi lavede så, og så kom vi så ind med Eselde også, de der lavede plakater og så videre, men der lavede vi også til børnene, skole ved underlag og så videre, og penalhuse og papirkår og
Speedway-spil. Jeg ved ikke, hvad det er. Det gjorde det fuldt ud, ikke? For jeg kan også huske, jeg har sådan en lille autografkort fra dig en gang for en år siden, hvor der også stod SodaStream på. Ja. Og sandsynligvis var det i forbindelse med, at du var ude og markedsføre det, og så skrev du autografer til verdens unger og andre, der kunne tænke sig dine autografer. Ja, jeg var jo rundt der, for jeg løb jo også sporten meget med, at jeg var ude i ungdomsklubber og så videre om vinteren. I de første år, 69 og 70, ikke, hvor jeg var ude og vise min motorcykel og så videre, så det blev jo solgt og tage en dag op på skolerne og så videre også, og kom rundt efter jeg vandt VM. Men det blev samlet op, og dengang var det jo ikke, der var det jo amatørsport i, altså. Jeg blev jo aldrig årets sportsmand, det blev jeg fem gange eller sådan noget, men det er jo noget ekstrablad, de har lavet, de kaldte årets toller. Og der skulle folk klippe en kupon ud, og så skulle de sende ind til Ekstrabladet. Og om hvordan det, og de 12 sportsfolk, som så blev nomineret, der var der så en der, så, som fik flest af de der stemmer. Og der kan jeg huske, at 2-3 år i rap, der fik jeg jo flere kuponer blev sendt ind, som alle de andre 11 til sammen. De blev sendt ind til mig, og så årets sportsmand. Men BT, de havde jo noget, der hed årets sport, at BT guld og sådan noget. Men det var kun amatører. Og det var jo hele 70'erne op igennem det. Der var det amatør, det var det. Gunnar, nu var jeg meget en fantastisk mand, men han var mig. Det er jo ikke det at vinde, det er bare at være med. Og det blev så ligesom lidt andet. Og derfor kom vi, og vi snakkede jo mange også, da de begyndte at lave professionel fodbold. Med forskellige kontakter, kommer og kontakter os og siger, hvordan og så videre, de startede det. Helge Sanders fra Herning, og ham der i dag også, hvad hedder han der, fra ved Hall of Fame, og de der, de var mange af de der på forkant med det, hvordan professionel fodbold startede i midten af 70'erne. Ikke? Så det passede jo fint, altså vi kom jo ind, og mig, der blev skrevet bøger om vores sponsorat, og hvordan Aarhus fik gang i alt det, og den måde, hvordan vi solgte sporten på. Så I var pionerer på det område? Det er i hvert fald det. Helt i hvert fald, fordi pludselig så begyndte i dag, er det jo klister til det hele med sponsorer, men det var det jo ikke dengang. Og det var også en god ekstra indtægt for Ole, fordi du arbejdede meget, kan man sige, ifølge bogen her. Så din kone, hun, da du først var begyndt at vinde mesterskaber rundt omkring, så hun ikke meget til de næste 14-15 år, fordi der var du rundt overalt, og det var godt, at hun fik lov til at tage med, når sæsonen sluttede i England. Så rejste de til New Zealand og Australien, og så kørte de sådan set videre dernede. Ja. Overvejede faktisk, om I skulle bosætte jer i Australien, når du blev pensionist en dag, men det ændrede i holdning til efter et par år, og tænkte, det er nok bedre, at kan nyde årstiderne. Ja, lige præcis. Altså, jeg kørte jo, jeg blev tilbudt og blev fuldt professionel. Før kørte jeg i England i 8 måneder om året og løb, ikke? Og så var jeg hjemme om vinteren, ikke? I 3 år der. Og så blev jeg så fuldt professionel i 70, hvor jeg blev tilbudt at komme ud til Australien og køre. Og så var vi jo på vej derud til Sydafrika, hvor jeg kørte, og så i Australien, hvor vi havde base der i Sydney. Og så kørte jeg på New Zealand, der kørte jeg jo en 30-40 løb derude i Sydafrika, Australien og New Zealand. Og så på vej hjem, så kørte vi i USA en måneds tid, og så kunne starte sæsonen jo i England igen, så det var full time. Men det er jo fantastisk, men jeg først kom ud til Australien de første år, og specielt New Zealand, som jeg elsker, var fantastisk. Og der var Ivan jo også, og vi kendte ham jo tæt på der, og de der New Zealand havde mange venner der, som jeg også hjalp lidt i England, og nogle af de unge kører i New Zealand. Så det er jo sådan, de lignede danskere meget, sådan, du ved, det havde jo fantastisk humor også, men også deres land var jo fantastisk. Og vi tænkte, men så Australien også, ikke, der sagde. Det var noget, jeg tænkte, her vil jeg bruge. Vi snakkede om det der, når vi engang skal holde med det, så skal det herud. Og mange af de speedway-kører har også gjort det. Mange er emigreret derude i England og svensker og hvad der har været. Men efter jeg har været der 2 år eller 2 vintre, og vi var derude i 4 måneder, der fandt jeg ud af, at der var et eller andet, jeg manglede, og der var et par ting i hvert fald, som var trak i modsat retning, og det var blandt andet årstiderne, som jeg synes, jeg manglede. Jeg manglede de der forår og efterår på samme måde, og vinteren, ikke? Og sommeren, der havde de selvfølgelig. Men det manglede, de der skift i,
Og så samtidig, det er jo alt for langt væk. Altså, det er jo 10 timer, du skal flyves, du skal til Singapore, ikke? Og altså herhjemme, der kan vi flyve til Paris på en time, ikke? Eller hvor vi nu skal rundt om i Europa. Det er lidt andet. Så det er da glad ved, at jeg blev hængende, eller vi blev hængende her i Europa, i hvert fald over Danmark også. Ja, og det gik jo godt for dig her i den her speedway-karriere. Du vandt det ene mesterskab efter det andet. Verdensmesterskab i særdeleshed vel som toppen af det hele. Hvis du sådan skal kigge tilbage i dag på din aktive karriere, du havde et fantastisk arbejde med Ivan Major, som jeg var inde på før, ja, som også blev en god ven for dig. Men hvad er selv højdepunktet, altså i din aktive karriere, hvis du sådan lige skulle pege en ud, selvom det er svært? Ja, altså det er, hvad jeg har været meget privilegeret, føler jeg, igennem årene, ikke? Og fordi at det har jo kunne være, du ved, i min sport og fortsat er involveret i den. Altså normalt så er sporten, den holder jo 10-15 år, ikke? Og så er det over, så skal du lave noget andet, ikke? Og der kom jeg jo ind på en vinkel, og så blev landsholdstræner og så videre, og havde jo noget BMW-forretning også, som jeg startede, ikke? Så nogle af de ting der, men samtidig var jeg involveret internationalt i det internationale forbund, og var med til at præge regler og sporten som hele, jeg repræsenterede de professionelle kører der. Og så fik jeg lov at have en idé med at starte sådan en Grand Prix-serie, hvor jeg startede hele den der Grand Prix-serie op i 1995. Og det var jo helt vildt fedt. Så der har været mange højdepunkter, men det er jo klart, at jeg tror, nogle af dem, der, jeg tror, at for eksempel 71 VM, ikke? Og det var jo fedt, ikke? Men det var ikke sådan, for jeg havde ikke gået direkte. Jeg gik jo efter at komme med på billedet, som vi sagde, kunne man komme mellem de første tre, så var det flot, plus stod jeg som verdensmester. 72 var det så, at der var jeg vandt faktisk et år eller to for tidligt, som gjorde, at jeg mente, du ved, at man skulle vinde det hele for at kunne vinde det. Fandt jeg så ud af scenen, og godt tage en enkelt pind eller hvad rundt omkring, men det er vigtigt, at du slår de rigtige på det rigtige tidspunkt. Og så derfor, men alligevel så ser jeg tilbage, det har været fantastisk, ikke? Så var jeg skadet lidt i 73-74, så jeg var endda vandt VM på 1000 meter, men 75 var fantastisk, for det gik jeg helt vildt efter. Og det så lå jeg på sygehuset oppe i Göteborg, og sagde, ved du hvad, 75, det er mit år. Det var 1974, hvor jeg fik læbånden revet over i min fod på TVM i Göteborg. Og jeg tænkte, 75, det skal være mig. Og det blev jo et fantastisk år. Og der satte jeg på at vinde VM i september. Det var the goal. Og så også, at vi skulle bygge Vojens Speedway Center. Fordi jeg var træt af, at vi skulle ikke have vores egen baner i Danmark, så vi kunne køre VM rundt og løb. Og der startede vi op på det i 74. Som du har drevet rigtig der, mange år, indtil, ja, det synes nu har taget over, ja, og så kørte vi ind og har bygget den, og den har jo afviklet samtlige VM-discipliner inden for track racing mange gange på Vojens Speedway Center. Og nu har jeg så overgivet den til Jakob, ikke? Og min søn. Din søn, ja. Ja, som startede her i 19 med at ligesom vi lavede det der generationsskift. Jeg har to drenge, som begge er meget involveret også i sport. Torben er i England og er involveret også inden for motorsport. Så du ved, det har været fantastisk, og det må jeg sige, og jeg fortsat bygger de der baner rundt om i verden, og laver de der engangsbaner, et koncept, jeg lavede i 2000, som var helt unikt, ikke? Og fordi det var jo lidt specielt at skulle til at lave inden oven på en fodboldbane, der ryste folk lidt på hovedet, og så tænkte, ved du hvad, vi sender folk op på morgenen, så vi også kunne lave det her. Og det lykkedes også for mig, og når jeg bygget over 70 baner rundt om i verden. Så det har været fantastisk. Så du ved, der er mange milepæle der, ikke? Og nice. Så også vi går tilbage og kigger, som vi snakkede om, hvordan skæbnen har været, at jeg røg i lidt dårligt selskab, og hvordan jeg rammer de rigtige personer på det rigtige tidspunkt, uden selv at være guidet af det, ikke? Som har været fantastisk. Men det var også lidt overtroisk, for jeg husker et eller andet om, at der var noget med, at hvis du så en pokal, så så det ud til at blive... Ja, det var aller overtroisk. Jeg fortalte også lidt af hende, altså overtroisk, ja, men det var man. Jeg tror også, det løfter dig nogle gange, for det er det med, at jeg kalder dem jo trigger. Jeg har sådan nogle trigger, som kan sætte mig i gang, ikke? Og det er nogle af de ting, som jeg bruger nogle gange, ikke?
som regel, ikke? Og så, hvis jeg står i en situation, hvor jeg lige skal løfte mig selv eller gøre noget, så fyrer jeg en af dem af, ikke, til mig selv, ikke? Og så siger jeg, ved du hvad, de andre har jo også kun to ben, så hvorfor skulle du ikke kunne vende, ikke? Altså sådan er det, ikke? Og så har vi så lidt, og så han var meget overtroisk. Altså, jeg kunne rende en kat over foran bilen, ikke? Og så kunne han næsten, altså, vi skulle vende og vende om og køre et andet vej. Men han var så lidt, og så havde vi det der med, at når jeg havde sådan ligesom nogle gange, hvor jeg lige så havde sået pokalen inden løbet, du ved, man er ved at gøre klar, og der er sådan en times tid før, eller hvad der sker, og så er man tilfældig går et eller andet sted, eller kommer ind i omklædningsrummet, så ser man, der står pokalen, eller sådan noget helt tilfældigt. Og når jeg havde set den, så ligesom det, så nubbede jeg den, ikke? Og det blev sådan indgroet lidt. Og så var jeg sige til Henrik, og siger, at du tror, det er løgn, jeg har set pokalen. Jeg går, det er løgn, sagde han så. Er det rigtigt? Så sagde jeg, sagde han, så kørte han var god, fordi han kendte mig jo rigtig godt, fordi vi sov jo sammen mange gange, du ved, på hotel, og dengang havde vi jo bare et værelse med to senge i, ikke? Og vi kørte mange tusind kilometer, ikke? Og så han var med i de tider, hvor vi pev lidt også, og hvor vi var helt oppe på dupperne. Så han kendte mig jo godt, men vi kunne sådan løfte. Men han vidste, hvornår han skulle ikke sige noget, og hvornår han skulle sige noget. I dag, der blandede de sig for mig, altså mekaniker, nogle gange sådan, at det gør kørende confused, ikke? Og fordi jeg skulle nok selv finde ud af, hvad gearing jeg skulle have på cyklen, om jeg var for lavgear eller højgear. Og hvis jeg var, jeg spurgte dem af, om ikke de synes jeg var for lavgear, så skulle de sige, jo, det synes jeg. De skulle ikke sige, nej, det ved jeg ikke. Du ved, fordi så, og det vidste de. De kendte mig jo der. Ja. Og Ole, vi skal jo have afsluttet din speedway-karriere, og man kan sige, der kommer en, at det må være svært sådan at sige, nu kører jeg mit sidste løb. Altså, skulle du tage mod til dig, før du besluttede for, at nu skulle det her så være mit sidste løb? Nej, det kom ganske automatisk, fordi det kom faktisk to år. Det startede en del år før, fordi i 78, der skulle Jacob, der ville vi hjem fra England, vi boede jo i England, og der skulle han til i skole, ikke? Og derfor var vi ligesom, at 78, det ville nok blive der, hvor vi begyndte at vende den anden vej. Men så blev jeg verdensmester i 78, og så vi havde så besluttet, og derfor rejste Ulla og dem, de kom så hjem, ikke? Og 79 vandt vi VM-par, ikke? Og Hans Nielsen og mig. Men tingene, de kørte lidt, og så blev jeg så hængende lidt, og så besluttede jeg mig så for, at i 81, der skulle det køres på Wembley VM, og sige, det er den sidste, jeg kører, og så står jeg som verdensmester deroppe, og så siger tak, det er der aldrig nogen, der har gjort. Og så blev jeg så nummer to derovre, og så tænkte jeg, det var ham amerikaner, Bruce Pennold, der vandt, og så tænkte jeg, om ham nubber jeg i Californien næste år, så, og der kom jeg ikke med over, og på grund af, at jeg blev slået ud i kvalifikationsrunden, for der kom så meget med lyddæmper og alt muligt dengang, som drillede vores lidt. Og så tænkte jeg, du kan ikke holde og ikke være i en VM-finale, så blev det så 83, hvor jeg holdt i Tyskland, dernede, det sidste VM, jeg kørte. Så derfor var jeg jo med det, ikke? Og det var jeg sådan set op gennem 80'erne, starten af 80'erne, så alt kørt. Har du lagt en plan for, hvad du skulle efter din aktive speedway-karriere? Jeg ved jo, at Gunnarsen endte ud i at spørge dig, om du havde lyst til at bakke op omkring ham, og han fik lige en reprimand om, at han blev aldrig verdensmester, hvis ikke han lige strammede op på visse ting. men havde du en plan liggende her til at slutte 83? Nej, det havde jeg ikke. Altså, det, fordi det igen har jeg været så privilegeret og heldig, at det kommer sig selv. Fordi da jeg skulle ligesom, du ved, jeg havde jo banen, som jeg byggede i 75, og selvfølgelig var aktiv med den derude. Jeg havde nogle jobs i FIM, noget consultancy inden for det internationale, var med til at lave regler og ting og sager. Så jeg havde noget at beskæftige med, men så blev jeg så tilbudt BMW og Honda-forhandlingen i Sønderjylland. Der var fem forhandlere der før. Det skulle slås sammen til én forhandler, så man fik én stor forhandler, dengang de begyndte at regulere det. Og det blev så tip og tænkte, ja, du ved, det kunne sådan set være meget sjovt, for jeg havde så en bygning og en stor forretning, eller en butik inde i Haderslev, som var lejet ud
til noget camping, og det kunne jeg så lave om til sådan en bilforretning, og det var da meget fedt. Og den fik jeg så lov at bygge helt op fra starten af, ikke? Og med værksted og hele dynen. Så det kom så til mig der, ikke? Og den kørte du i 6 år, ikke? Jo, den kørte, den solgte i 90'erne. Så gik du ud af så, det, ja. Så derfor, du ved, tingene har ligesom været derhen af, og så kommer jo 90'erne, hvor jeg presser FIM meget, at man ligesom ved at gøre noget ved de individuelle VM-finaler, fordi at det droppede jo lidt, og de blev kørt. Det var ikke på samme måde med 100.000 og 130.000 i Polen. Sporten var ligesom på decline lidt, og så kom vi ind på det Grand Prix-serie i går, hvor jeg startede helt ind i 95. Så du ved, det har jo kørt løbende, og der har ikke været nogen plan for, at nu vil jeg det. Tingene har bare sket, og så er det ligesom, jamen, wow, det er lige mig. Det går jeg hen, eller den vej går jeg. Så det har jeg været meget, meget heldig med. Og det er jo det, der fantastisk. Det var også med Vojens, da du lavede det her Speedway-center i Vojens, hvor I stod ude på den her mark. Jeg kan ikke huske, om det var Ove, du stod sammen med en anden, der absolut ikke kunne se din vision, men du kunne allerede se billedet. Du kunne se stadionet foran dig, ja, tribunerne og det hele. Ja, jeg kunne se det også, ja. Nej, det var sådan noget mere, tror jeg, det var ingeniørfirma ved Rambølle, der kom med de der speedwaybaner, indgangsbanen. Men det samme var der, og jeg kunne bare se det, og jeg kunne jo føle smaget rundt. Ja, der var højdeforskel derude på 15 meter. Det var en gammel grusgrav, hvor vi fik via kommunen og Vojens Kommune, det kan I bare få, hvor meget skal I bruge, det må I bare tage derude. Og det var sådan et industriområde, de havde, men de kunne ikke sælge nogen af de industrigrunde. Og jeg skal lov for, at vi kom ud og fik banen bygget og så videre ud, så solgte de i løbet af ganske få år alle samtlige grunde ud. Altså jeg plejer gerne at sige nogen, at de taber fokus nogle gange, de unge der, ikke? Og når de her, det mål er ikke stærkt nok for dig, du skal altså gå noget mere til. Og i dag, der tager du stadig rundt og holder lidt foredrag, og hvad beskæftiger du dig ellers med? Får du spillet golf, eller? Nej, golf, og det blev heller, jeg kommer aldrig til at spille golf, det er, at jeg går på jagt. Altså jagten, det har jeg gjort i mange år, siden midten af 70'erne, og som har været, fordi det er jo sådan set kontrasten til det, jeg lavede. Der var støj og sus og ballag, og her sidder jeg om morgenen, du ved, folk kan ikke forstå, for mit temperament er jo sådan set lidt, og tålmodigheden, den her ligger altid lige god. Men det er den, når jeg er på jagt, i hvert fald de fleste gange. Og så når jeg siger det, jeg sætter 3 timer op i et træ, du ved, eller op i en huksis, for at se, om det er rigtig dyr, eller jeg går 2 timer for at se, om jeg kunne pørse mig ind på en buk eller noget andet, ikke? Og det har været fantastisk for mig at se skoven vokse, og du ser reven lige rende en lille tur derude med en fasan i munden, eller, og du kan dufte græs og grønt skoven. Og det er det, jeg har gjort, og det holder jeg meget af i dag. Og, men ellers så laver jeg de der baner jo. Nu har det så været sådan corona-år, ikke? Og hvor, fordi de stadion, for eksempel hvor jeg bygger i Warszawa, jamen der er 54.000 totalt udsolgt, og de har selvfølgelig ikke kunne afvikle de løb, hvor vi bygger banen ind, og det samme i England, i Wales, i Cardiff, i det store Millennium Stadium, og andre stadions. Så det har været sådan lidt tomgang. Ikke? Men, og du er med rundt, når de her baner skal bygge selv? Eller? Ja, jeg har sådan et team, der kommer ind, det er Akil entreprenør i her, som har været med. Vi er en 11 mand, og du ved, vi kan bare kigge på hinanden. Vi har lavet mange af de baner, ikke? Og dem flyver jo så rundt, fordi at, det er jo sådan lidt specielt. Men samtidig, vi kører 4.500 tons belægning ind og bygger sådan en bane på 3 dage og tager den ud på 3 dage. Ja, det er for fantastisk. Ja, det er jo fantastisk. Ja. Vi bygger det hele op med startmaskiner og lys og alt muligt, og inderbane og sejrspodier og hvad det hører til. Så det er jo fantastisk, ikke? Og det er fint, altså. Ja. Du har ikke behov for at sidde hjemme og holde Ulla i hånden, eller lege med børnebørnene, så du... Nej, børnebørnene, de bliver jo også lidt større. Ja, Torben har jo 2, som ikke er så store, men de er i England. Dem har vi desværre ikke set så meget her på det sidste, men der har vi jo der, i hvert fald, vi kan se FaceTime og se dem på at vokse derovre, ikke? Og jo, har jeg været lidt tof med alt det corona. Men dem holder vi vel lige også, og det... Ja. Men en aktiv mand, det bliver du ved med at være? Altså, jeg tror, de kommer til at bære mig derfra, ikke? Og altså, jeg tror, jeg kommer til lidt, jeg kan ikke lige se, men selvfølgelig trapper jeg lidt ned, for det er rent fysisk, og så kommer det efterhånden. Når man lander på de 75, ikke? Og jamen, så begynder det altid
og du ved, så kunne du i hvert fald godt mærke, at jeg kan ikke lide det samme, som jeg har kunnet, selvom jeg, Ole siger, at jeg tror det nogle gange. Men ja, det bliver ordene, Ole. Tusind tak, fordi du kom forbi og fortalte din historie. Ja, selv tak. Og seerne kan jo glæde sig til at se dig, og de to andre kan man vel tillade sig at sige. Ja, i Aarhus, da. Tivoli Friheden her den 2. Ja. Marts 2021. Ja. Tak for det. Selv tak, Sig. Og til jer derude vil jeg gerne sige tusind tak, fordi I valgte at kigge med. Jeg håber at se jer alle sammen tilbage igen i næste uge. Welcome to my world. Won't you come on in?